Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der vil jeg filme min tur til København. Som nogle af jer måske ved, så har jeg lige været ude at være guide, og jeg havde faktisk planlagt mig, at jeg ville filme lidt nede fra Kreta og fra Gran Canaria, når jeg skulle derhen, så jeg lige kunne se lidt af, hvad jeg gik og lavede. Men så kom corona, og det vil altså sige, at jeg er i Danmark lige nu. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke bare filme lidt herhjemmefra? Så lige nu der er jeg i gang med at pakke det sidste af min taske, og skal jeg over til nogle af mine gode venner, som bor i København. Og skal jeg faktisk bo en af dem hele weekenden, og så har vi planlagt nogle forskellige ting, og jeg skal ud og se lidt. Og jeg har stadig kølingbarn, så min mor er sgu i gang med at smage min madpakke lige nu, så det er sgu ikke dårligt. Tak for det, mor. Det er ikke med min gode venner. Så det er meget lækkert, så sulter jeg ikke i toget. Men så vil jeg egentlig bare opdatere, når jeg sidder i toget, og når jeg kommer frem til København. This empty town, we're searching for the lost and found. But you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a moon. Lige præcis. Jeg har gerne med et lille projekt. Tak skal du have. Så skal det blive. Ikke dårligt. Hvad har du fået her? Jeg har fået en latte og en skyr. Obligatorisk morgenkaffe, hvis man skal op. Det er det, jeg Så blev vi færdige på Emery's, og det var lækkert lige at få en morgenmad og en kaffe. Det er den eneste måde, jeg kan stå op på tiden, fordi jeg er gået hen og blevet lidt afhængig af det nede på Kreta, fordi der skulle man altid tidligt op, og man var altid sent i seng. Men nu går turen altså til Banegården, og der er vi lige om lidt. Og så vil jeg egentlig bare opdatere, når jeg er inde på toget. Så er de to forvirrede jyder kommet til København, og vi har lige klaret os igennem metroen, som vi er meget stolte af. Det har vi jo ikke i Jylland. Og nu venter vi bare på vores ven, han kommer og henter os. Han har sgu sovet over sig. Det er godt at være i København. Ja. Hvad så, Sef? Velkommen til. Jeg har ikke lige set det. Hvilken genforening? Jeg tror vi havde en også. Ja, men vi tager det om, når vi er tilbage. Det er det, vi bor i, der vi tager. Ja, det er det. Hvad så? Det var ikke en sej nok. Altså, vi havde ikke vores handshake. Nej. Det var sødt af dig, Sebastian, at du vil give pizza til os. Det er også det, Gustav. Fuck, en storsind er der, Seb. Jeg vil gerne tage dem af. Bare sådan til mærkeligt. Det gør jeg ikke. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her challenge. Vi skal se, om der kan spise sin pizza hurtigst i dag. Vi skal bare spise os pizza. Så se.
And do you see you got me falling in more times than I can get out. Down in the deep of my mind, I quit for you and you're always in time. Serien giver mig lov til at filme. Okay, det gør den. Tak for det. Remove yourself. Jeg var en fucking tyran bag kameraet. En kæmpe tyran. Nej, læg din pizza! Spis lidt en skorpsæt, så det ser ud som om vi er i gang med at spise. Kan vi ikke? Jeg føler ikke, jeg er med endnu. Jeg tror, den er meget bedre mod jer. Det var også det. Christian havde bare ikke sagt noget, han havde bare lidt drejt en hår. Ja. Jeg havde jo snakket om, at det kun skulle være os. Nå, det gør jeg, fordi man kigger på det her rigtig snak. Altså, kameravinklen er helt anderledes end der. Nu er kun 20% stadig tilbage. Ja, men sagt kan se dig. Nå. Jamen, så fik vi spise lidt pizza. Indtil videre, så Sepp har nået så langt her, og jeg har nået så langt, og så har vi Mr. Fatboy her, der har spist næsten ikke, og vi har tvunget ham til at vende med at spise sit sidste slice. Fordi, at vi lige ved jer til at vurdere, hvem der har valgt den bedste pizza. Er det Sepp med en pepperoni pizza, eller min? Sæt af dressing og kebab pizza, eller er det Gustavs ananas Hawaii pizza, som er altså nok er noget af det klammeste, der findes. Men det kan I lige skrive i kommentaren, hvem I synes har valgt den bedste pizza. Nu må vi spise videre. Nu må vi gerne spise godt, der. Hvad det? Nå, vi vil lige spise det sidste færdigt, og så vil jeg opdatere jer senere, men jeg slukker for kameraet nu. Kan jeg ikke lukke papirer her? Ja. Så blev drengene samlet, og vi skal tage ned i Netto og købe en masse alkohol, som vi skal drikke i aften. Og københavnerne, de skal selvfølgelig vise os, hvordan det skal gøres her i København. Kan I godt drikke? Nej, det køber ikke. Nej, hvad har I herovre? Det er sådan et sted, man... Hvad fanden er der så i København, hvis vi bare i Jylland? Det er sådan et sted, man kan gøre. Så vil du købe ind til i aften? Kan det godt være selv? Ja. Det kan du blive skidt på. Så et lys dæmpe til det her niveau? Ja. Og prøv at vi fylder disco sådan her, LED eller sådan noget. Hvad? Skål, dreng. Må I sindssygt af. Skål, dreng. Så meget vi kan. Altså, du må godt drikke imens, eller? Nå, okay. Kom så. Jeg ser. Ja. Du så rammer 100% sikker nu. Nej. Nej, du skal. Du skal ikke til mig nu. Har jeg to bolde? Har jeg to bolde? Ja, jeg har ikke noget. Nej! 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 Nej
Jeg har også sagt det. Jeg har ikke lyst til at mærke det. Jeg er fandme pinet. Hallo? Jeg har den, jeg er for god. Så blev det dagen derpå, og vi er super friske lige nu. Så som I kan se, virkelig friske. Vi ligger og dør lidt. Sådan har set ud efter en hyggelig aften. Det skal vi selvfølgelig lige have ryddet op, men vi tager lige en time i sengen, indtil at... Hej YouTube, oh my god! Men hvad hedder det? Det var alt for den her gang, og så ses vi bare i næste video.